Dødt træ er noget, vi som udgangspunkt skærer væk. Dødt træ er simpelthen de 10 første centimeter i et stykke tømmer. De kommer af, at vind og vejr har påvirket træet, så fiberne åbner sig, og det svækker træet rigtig meget. I en søjleafstøvning for eksempel, så skal vi altså skåre de første 10 cm af i begge ender på den lodrette, fordi den simpelthen det kommer under pres. Ved den vandrette til gengæld, der kommer der ikke noget pres ude ved enderne, så der må det døde træ i princippet godt blive. Så enten skærer vi 10 cm af, ellers så starter vi først fra 10 cm og ind. Når vi nu bruger træ til vores afstivning, så skal vi også være en lille smule kritiske med, hvordan vores træ ser ud. Så noget som det her, store dybe revner, som ligger tæt og i forlængelse af hinanden, det vil vi rigtig gerne undgå. Derfor er der ingen grund til at bruge det, så det vil jeg personligt kassere. Hvorimod, så noget her, små revner gør ingenting. Så længe træet er sundt og frisk, så kan det sagtens holde. Jordspyd kommer vi sjældent udenom i forhold til forankring af vores skovafstivninger. Hvis nu vi er på en offentlig asfalteret vej, så for at gøre det nemmere for vejmyndigheder og os selv, så når vi skal væk igen, så tager vi vores vinkelsliver, skærer helt ned langs asfalten, fjerner den øverste, får banket den lille stump tinderstål, der er længere ned, så kan vejmyndighederne meget nemmere komme ud og lige lappe vores huller med en lille smule asfalt, og så bliver vejen hurtigere farbar igen. Her er det rigtig væsentligt, at kilerne vender rigtigt, altså de to skårne flader vender mod hinanden. En hurtig fejl, eller en nem fejl, det er at få vendt den ene kile om. Og det på grund af fiberne i træet, så vil kilen faktisk bare blive mast og skubbe sig selv ud. Så rigtig vigtigt, de to skårne flader mod hinanden, og så stram op.